Ja. Du er ikke på stress i dag, Jens. Jeg har en aftale med nogle svensker. Det er et ægte par. Camilla og Håkan. Just a ride. Så hun skulle tage hunden med. Ja, det er med en rejse. Nå, men det er jo jævne alderne. Så vi skal mødes på Gypsy Hammam. Der er en, der spiller klokken, det er nok 2:30, det var slut klokken 3:30 i går. Og så er der min rockstar i aften. Klokken 7-10. Så skal jeg tage aftensmad på hotellet. Det er jo mellem 18 og 20, der er tilbud på kotelet med bernæssovs eller champignonsovs og pomfritter til 10,90. Det var det i hvert fald. 10,90. Det er også lige meget. Nå, jeg vil få det til. Se min nye. Ja, men ellers er godt, tror jeg. Det er fredag, og jeg skal holde min juleaften på hotellet. 60 euro, all inclusive. Der får alle de her colaer, jeg kan drikke, og så køber man lige noget ekstra Heineken 0,0. Det er hverken rødvin eller hvidvin, alt godt fri. Skive her med det. Det er for at få lidt underholdning, ikke? I stedet for at se på et eller andet skøjrestaurant. Det er godt nok, Jens. Hygge!